At dem med billederne lige sagde lidt om sig selv og deres kunst, før de kom op på scenen, så jeg tænkte, jeg også lige vil introducere mit stykke for jer. Det var et stykke, jeg selv skrev tilbage i 1. G, da jeg skulle til dramaeksamen, og fordi jeg altid har været lidt af en enspænder, så valgte jeg så at gå alene op og lave solo-monolog-kunst. Det er sådan lidt poetisk, så det kunne så at sige godt være et form for digtoplæsning, poesioplæsning. Men siden jeg altid har holdt virkelig meget af at spille skuespil og bruge min krop op på scenen, har jeg så valgt at være dramatisk og vise det på den måde. Jeg håber, jeg kan råbe jer alle sammen op, fordi når man spiller skuespil, skal man jo helst ikke bruge mikrofon. Og så vil jeg også på forhånd sige, at lad være med at blive bange. Når jeg først går i gang, kan det godt blive lidt intenst. Og jeg fik at vide sidst der for 4 år siden, og det er efterhånden 3-4 år siden, at jeg sidst opførte det, at der var nogen, der troede, at jeg brød sammen på scenen. Det gør jeg ikke. Ja. Prøv at holde døren lidt lukket, for det larmer ret meget. Små lys leger i mørket og skræmmer deres familieskyggerne frem. Jorden bliver levende der, hvor jeg sætter mine fødder. Afbryder den leg, der prøver vores hjerter. Mørket omsætter mine fødder. Suger mig ned i perfekt sind, der aldrig får ende. De kalder det evigt liv. Tomme masker rammer mine sanser. Tomme blikke rammer mine sanser. Blå sommerfigle i mit sind. Prøv at fange dem, men som sand siver de fra mine fingre. Smukke, glitrende vinger flyver væk fra mig, for dem. Men hvor flyver de hen? Deres tomme, smukke, ligegyldige masker fylder mit sind. Men hvor er mine masker? De siger, at jeg er syg. De siger, at jeg er sindssyg. De siger, at mit sind er syg. Men jeg er ikke syg, jeg er rask. Mine interesser er raske. Min krop er rask. Jeg er rask. Men jeg kan ikke finde mine masker. De blå sommerfugle. Jeg har altid gjort som dem. Jeg har altid fulgt dem. Jeg har altid fulgt dem. Dem. De klynger sig til min hjerne. De må ikke flyve væk, fordi så kan alle se dem, og alle må ikke se dem. De siger, at jeg ikke må fortælle om dem. Men jeg vil ikke finde mine masker. Jeg hader de blå sommerfugle. Men jeg elsker dem også. Lad mig i det mindste se dit ansigt. Lad mig i det mindste se dit lys. Jeg er sorgen. Hvor er det? Jeg er sorgen, der flyder igennem dine hænder. Jeg tog en stol, der var lavet af træ, men træet var rådent. Så jeg kunne ikke sætte mig på den, for så ville den gå i stykker. Den ville gå i stykker, hvis jeg satte mig på den. Men jeg satte mig alligevel på den. Og så gik den i stykker. Men jeg kunne ikke reparere den, fordi træet, det var rådent. Sommerfugle kan godt lide rådden frugt, og jeg havde en, men jeg smed den væk, fordi jeg kunne ikke lide den. Og så spiste sommerfuglene den, fløj væk med den, og gemte den af vejen. Kun stanken var tilbage, sødlig, kvalmende. Stolen, den lugter på samme måde, gør mig svimmel. Jeg kan ikke klare mere. Jeg kan ikke klare mere. Du gør mig sindssyg. Vil I gerne danse med mig i måneskinnet og se den verden, som ingen andre end mig kan se. Men I vil aldrig komme til at se den. Aldrig. Da jeg gik hjem her forleden, der så jeg en solstråle. Den varmede mine kinder og mit hjerte. Og da jeg kom hjem, så satte jeg mig i vindueskarmen, og så jeg, at der ventede den på mig, min solstråle. Jeg blev så glad, fordi jeg ved godt, at du er fri fra alt, fri fra verden. Og du har mange, der kalder dig din. Men tillad mig lige et øjeblik at ønske, fordi du smiler til mig. Du smiler kun til mig. Jeg sad med dig hele dagen og ventede på, at
at skyggerne ville tage dig. Røde sommerfugle på min hånd. Jeg kunne se, hvordan at, du legede på sommerfuglenes vinger ude i buskene. Og jeg sagde farvel til dig. I morgen vil der være en ny solstråle til at tage din plads. Men jeg vil altid huske dig, fordi du er min solstråle. De siger, at jeg er sindssyg. At mit sind er sygt. Men jeg vil bare så gerne hjem.